Hej og velkommen tilbage til FLG Gaming. Jeg vil spille noget Hide and Seek igen med Victor, der er i baggrunden. Hej alle sammen, jeg er her sammen med Frederik, og han har en af vores venner på besøg, Mette. Ja. Så hvis I kan høre nogen baggrund, så er det bare ham. Men vi skal til at spille Hide and Seek. Et spil i... Jeg forklarede mit sidst, så jeg går bare ind. Ja, det er sådan et spil, som... hvor der er nogen, der skal finde, og så er der nogen, der skal gemme sig. Ja, det er sådan... Jeg kan lige forklare reglerne for dig, Victor. Jeg ved godt, du kender dem, men alligevel. Jeg kommer lige om lidt. Hide and Seek, det er et spil, hvor du... i Minecraft et spil, hvor du kan være en blok. Du kan være furnace, altså workbench, alle mulige blokke i Minecraft. Og så hvis jeg nu godt vil være en sten, og så synes jeg måske, det er et meget godt gemmested, så skal jeg bare blive her i 5 sekunder uden overhovedet at røre mig. Og så er jeg en solid blok. Og inde på den her server, så når du har tjent nok coins, I kan se herude i... Okay, jeg er tilbage. Lige her. Er du inde på? Ja, der har jeg 141 tokens, og så kan du spørge dem her. Jamen, hvilken en er du inde på? Så kan du se, så kan jeg chose, men jeg har ikke nok. Jeg venter, vi skal lige... Victor, nummer 19 er ved at restart. 19... I Hide and Seek. 19. Der er også der en, der hedder Hide. Der kom. Ja, jeg har fundet den. Kom du ind på den? Ja, Ja, jeg kan se, at du kom ind. jeg er inde. Hvor er du henne? Ja. Ja! Du har fået nyt skin. Ja, Altså, det er jeg har fået nyt skin. Jeg er en kat. Jeg er en kat med style. Jeg er en kat. Seriøst. Jeg er en kat med style. Og hvis I kan høre noget larm i baggrunden, Slå mig, for jeg er en kat med style. Seriøst. Hvis I kan høre noget larm i baggrunden, er det bare Mikkel, der spiller med Black Ops. Han har lige fået load star og sådan noget sygt. Han fik en 9 score. Så det synes vi er meget godt. I forhold til, vi ikke er de bedste i verden. Og hvornår vi begynder vi? Og jeg har kun Prestige 8 derhjemme. Han er kun en Prestige 8 derhjemme. Hvad er det? Hvad hedder han? Månedspil, jeg skifter skin så meget, men det er faktisk bare fordi, jeg har nogle gange nogle mods på, og dem kan jeg så godt lide. Nogle mods. Og 2 sekunder, Og jeg skifter lige nyt skin? at jeg... Er det? Nej. Det var sidst, jeg spillede med Jensen, og det, så var det fordi, vi havde den her på, så der... Nej, det var ikke hjemme. Det var ikke med til Jeg begynder lige med. Og jeg håber, jeg bliver hider. Det bliver du klart. Jeg blev hider, jeg blev en træ. Hvad bliver jeg? Hvad er jeg? Er du jeg fint? hegn. Er du et hegn? Jeg er et stenhegn. Jeg kender det perfekte sted. Jeg har gemt mig det samme sted sidst, da det er... Her! Nej. Nej. Bum, sådan der. Skal vi herover? Det er lidt dumt, det jeg gjorde det. 5 sekunder. Shit. Skal herover. Her. Skal jeg stille mig her? To, en. Sådan der. Så er jeg en solid blok, så kan jeg røre mig igen. Sidste gang, der blev jeg ikke fundet overhovedet. Jeg er ikke nogen invalid blok. Hvad? Jeg er ikke nogen invalid blok. Så er jeg bare ikke blevet fundet. Lort, jeg Victor en kasse. Ja, vi er sådan nogle ting. Sådan kan du se. Så for dem, der ligner jeg et hegn, der bare står her. Shit, der kommer ham der, kan du se, Raider. Han hedder, det var hans navn. Kan du se, det hedder han. Shit. Jeg skal lige holde øje med ham. Det er så ham, hvis han ser nogen, for eksempel ham der, han løber. Han der er det Weed Block. Ham der weed, dem der weed blok, det er mega syge. Hvor er du, Victor? Jeg gemmer mig. Hvorhen? Jeg er en oak block, jeg er ved siden af et eller andet mega Hvad for mærkeligt. en blok? En oak block, altså en træblok. Bare en helt normal træblok. Ikke noget planker. Så er du en lok. Yes.
jeg så lige din nye video her for ikke så lang tid siden. Lad os lige se, hvor mange... Der er sgu stadigvæk kun en. Jeg gemmer mig et mega godt sted. Jeg gemmer mig Nu mod, kom, der er kommet 2 shooters. animals. 3, 2, 1. Nu er jeg solid block, tror jeg. Okay, jeg var det solid block. Ham der, den der wheat block er så Sådan. Jeg er solid block. Shit. Kommer der nogen? Så kan I se dernede i chatten. Everyone Kill Raider. Raider 17. Sådan er der... Ej, seriøst, det gider jeg ikke. Hvor mange er der tilbage fra det? Dem, der skal narkos, der er 3, og sekunder, der People are dying. der er næsten over 3 minutter. Næsten 3 minutter. 2 minutter nærmest også. Sådan på mellemtrin der. Mand, jeg glæder mig til weekend, så skal jeg bare upload video, og så det bliver en rigtig video. Kom ind i nakken, der kat. Der er ikke så mange hiders tilbage. Det ligner sådan en elefant. Og der er nogen af jer, der undrer I'm running for it. I'm hvorfor running jeg for har it. sådan blåt under mig, og det er altså fordi jeg har handsker på. Skulle lige sådan nogle handsker på under min... Jeg skal ikke så godt lave, men jeg har selv lavet dem, og jeg synes, jeg er tilfreds. Der er kun 4 og 116, 15, 14, 13, 2, 12, 11, 10 sekunder tilbage. 9, 8. Der er under 1 minut. Eller over. Jamen det er solid block. Kom så. Og jeg håber, jeg vinder nogle gode tokens, og så en dag, så skal jeg selv vælge. Ja, jeg er solid block. Jeg skal nok ikke svare på mig. 1 minut. Jeg er mega syg til hide lige nu. Jeg er inde i sådan et hus, Okay, hvor der... hvad sker der lige for den der kat? Den bugger, eller hvad? I am in a house. Alright. Jeg er en hest. Er du en hest, Fred? I am a horse. Er du en hest? Ja. Er det ikke lidt svært? Jo. Ej, der er nogen, der er en ocelot, så. Nej, Victor, det skulle da bare for sjov. Nej, Jeg kan lige skrive den igen. Yes. Nej. Vi sidder og snyder, ja. Hov. This whatever. Fake. In the house, I'm a creeper and I'm hiding in the house. I'm hiding Nå, in the... jeg har sådan en tradition. Hver gang der er 3 sekunder tilbage, eller 5 til 3 sekunder, så løber jeg. Sidste gang var det så skidt tæt på, og Hvad er du, Fred? jeg bare spillede med mig selv. Hvad er du? Jeg er en cobblestone. Er du? Jamen, så løber vi ind mod midten. 4. Okay, jeg løber nu. We do it, bitches. In your face. Vi gjorde det, Fred. Og 181 token. Gå ind i... Ja, nu har jeg 100. Gå ind i... Den 23. første. 3 og 11'eren. Er klar? 1'eren. 11'eren. 11'eren. Ja. Lige når du kommer ind til venstre. 11. Ja. 11. Ja, du kommer ind. Nej. Woohoo! Yeah. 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 Get enough. We can't get enough of this long. Ja, jeg ved godt, det er lidt kedeligt, de her videoer, men alligevel, det er meget sjovt at se på, og man overlever, og så se på, altså... Jeg håber, jeg bliver sikker, så nakker jeg dig for. Nej, fordi så fortæller jeg dig ikke, hvor Hvad jeg havde cool. de der skin, de er sådan nu. Ej, vi er 2 dyr. Han er en... vaskebjørn. 10, Ja. 9, Ja. 8, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Woo! Okay, må hellere tage.
Hvad er jeg? Jeg er en beacon. Jeg er et workbench. Jeg fik det perfekte sted at være en beacon i. Jeg er en workbench. Jamen er det også en sørgelig blok. Ej, Fred, er du i midten? Nej. Jeg er sådan, hvor der er en hel masse workbench. Der er jeg. Og jeg vil bare lige sige, at jeg har aldrig prøvet de her baner før. De er helt nye for mig. Kom igen, Mikkel. Nej! Skynd dig væk, beacon! Skynd dig væk! Der er en, der slår alle ihjel i midten. Jeg overlevede. Oh my freaking god. Shit, han kommer der. I'm shitting in my pants. Man, der var en beacon, der blev slået ihjel. Ej, stop det! Han tænkte. Jeg er sikker, Fred. Pis. Du er færdig, Fred. Du skal bare dø nu. Ej, hallo Victor, du må ikke gå efter kun mig, for jeg har sagt, hvor jeg er. Say derp when the seeker passes. Døb. Jeg ved ham derinde. Det er der, han falder væk. Nej, jeg blev klikket. Ej, prøv at slå mig ihjel. Pis. Er det dig? Nej, jeg blev kigget, fordi jeg spammede chatten. Jeg spiller en hurtig omgang survival games, og så tror jeg sådan set, det er det. Oh shit. Furnace! Fint. Pis. Eller hvad? Ej, det bliver sgu for langt. Jeg tror, jeg tager... Der er en giant spawner inde i midten. Jeg tror, jeg tager det igen. Jeg tror lige, jeg venter. Nej, Furnace! Jeg kommer tilbage, når vi er klar igen. Prøv at se. Vi skal til. Ja. Tilbage igen. Vi spiller noget Herobrine i stedet. Det blev mig og Victor enige om. Vi kunne godt lide noget, der var cool. Så vi har kun optaget. En parkour. Okay. Jeg er god. Noget af det, jeg hader ved parkouren, det er det der løbe. Han løjser der, når den glitcher. Ej, scheiße. Ej. Jeg spænder bare i vejen. Because I'm sexy. Sexy, that's sexy. Nej, pis. Den stoppede mig lige, den der. Der er et easter egg, står der. Victor, hvad går Herobrine egentlig ud på? Det ved jeg ikke. Ej, gør du ikke? Eller det er en, der er Herobrine, og så skal man bare flygte og prøve at slå ham ihjel. Det fortalte Jens mig egentlig godt om, at historien bag det var, at man er to, man var, det normale, der var man egentlig kun 4, der var fanget, og så, eller man var 5 i alt. Løb! Hvad er jeg? Herobrine er giant, jeg er bange! Hvem kan man se? Jeg er lige foran hvem, der er Herobrine? Fred, jeg er rimelig bange. Kan du ikke beskytte mig? Sharp. Hvor er sharp? Jeg er på vej op i et tårn. Hvor er det? På vej op i et tårn, eller hvad fanden var det, jeg sagde der? Sprogspasser. Hvor den kan man se? Jeg ved ikke, hvordan man kan se. Og Herobrine er. Let's check out. A shard has spawned. What the fuck? Han er derovre. Han er! Hvordan ser han ud, Victor? Jeg ved det ikke. Han er vist ikke synlig. Victor! For helvede! Han skyder dig! Løb, Fred! Nå, kom! Hvor er den? Den bevæger. Hvor er den? Det er secret. Nå, Hvor var jeg en konge? Fedt. Er han usynlig, eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg bliver skudt eller Fred!
Alle går meget rundt og rage. Han er derovre. Fuck, det her, det er scary. Jeg fandt ham. Han er synlig, tror jeg. Jeg tror, det er ham der. Nej, det er ikke. Nå, han ligner... Wow, det er scheisse. Han ligner en af os, eller hvad? Det er en af Det os. er en shot. Det er en shot. Nille der. Vi skal have en ny shot. Jo. Scheisse. Ej, jamen, det kan... Yay! Hvad? Vandt vi? Jeg er ikke færdig nu. Er vi ikke? Vi tager nummer Helt sidste. Ja, jeg stopper lige videoen igen. 6. Ej, jeg er tilbage igen. Nummer 6. Nej, 2'eren er restartet. Starter. Sådan. Nej, 6'eren kan jeg også komme ind på. Lige Okay, godt. Wow! Ja. Der er en anden, der hedder Henriette. Henriette. det hedder min mor, så sagde de, hold din kæft. Ja. Det kan jeg ikke gøre. Jo. Jamen det er fordi, vi lige spectator. Hvor er du, Victor? Vi spectator. Skal du slukke? Nej, Markus. Må jeg lige... Vi er spectators. Vi får den lige meget den her gang. I dag. Nej, jeg havde nogle... Jo, du havde. Jeg havde den hele dagen. Næsten. Nej. Jeg spillede næsten ikke kun på Sauersøgerne om ugen. Jeg spillede næsten ikke kun med. Jeg havde min højst 2 timer eller sådan noget. Jeg har den til klokken... Nej, Victor, hvad tid du spiller? 1. Og så var den 2 timer. Nej, 2. Undskyld. Ja. Det var 2, ikke også? Vi kom hjem fra. Jo, Ja, det var 2. lidt over 2. Halv. Et kvarter over 2, Victor, kom vi hjem. Så har jeg den også lidt mere senere i dag. Jo, lidt mere. Jeg havde den kun i 2 timer i går. Den også. Ja, og hvad så, Markus? Du havde karantæne. Det er dag, hvor jeg må Hvad spille. så? Vi aftaler et sted, du kan godt gå ud og aftale. Ja, som I kan høre, skændes Victor og Markus, hans storebror. Man skal kunne lave aftaler med dig. Ja. Ja, Victor, jeg lavede som reaktion. Der er 2. Victor, jeg lavede som reaktion, at vi er ikke blind. Vel? 2, der kæmper mod hinanden på. Det er mit værelse. Kom så, Horder. Nej, kom så, Andy. Hvor er Mr. Andy? Mr. Rifle? Han har jeg ikke set nu. Oh, Bodycraft. Det ligger i udkanten. Og jeg tror, Deathmatch, you ready? Rifle, you ready? You ready to roll? You ready to roll? Okay, 9 sekunder. Vi kan lige se deathmatchen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hvor er deathmatchen? Kom så! Nej, Pokécraft, den lægger. Jeg bliver slået ihjel, Pokécraft. Kom så, Andy. Rifle, du kan godt nakke ham. Kom så, Andy. Godt, ham der Kom Bodycraft. så, Mr. Rifle. Ham der Pokécraft, jeg tror, at han dør. Og det er en, der har klikket i kisten. Han død. Kom så, Mr. Rifle. Du kan godt nakke ham. Ej, Mr. Rifle dør. Okay, Andy vandt. Jeg sagde det jo. Hvad? You Nej. are champion, friend. In your face. Den står der. Hvorfor er der ikke nogen cookies? Så vil jeg være glad. Nå, Okay, vi går ind i den igen. Det var... sek. Åben. Det er 6'eren fra. Eller det er også bare spectating. Victor, Den er restartet. Hold da. Nej, den er allerede fuld. Victor, eller jeg kommer tilbage lige om lidt. Hej og velkommen tilbage. Jeg kommer ind på 10'eren, Victor.
Ja, ja. De der. Kom, vi slår på det. Vi slår på det her. Eller ved I hvad? Vi gad ikke det lort mere. Han vil ikke ind og hænge og Vi vælger bare at spille i stedet, så det afgørende er sidste. Og så fik der var der noget server let's play. Server game. Kom så, Fred. Join vores party. Alle joiner party nu. Margarita. Margarita. Harold. Hawa. Og så er der 2 eller 3 lag, du er på. Og det gælder så om at være den sidste, der overlever. Det er lidt ligesom... nej. Alright, Douglas. Say no. Say yeah. Say take me. Man vil lave så meget du vil, så går bare til mig. Hej, Maud. Så var du se. 16, 15, At. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Der er igen. Så gælder det. Victor, du har foran H lige om 3, 5, 4, 3, 2, 1. Split down. Split down. Au. I sætter. Ej, der. Nej, så kan I godt se, det her det er det afgørende sidste lag, der er. Jeg kan godt... Victor, stop, det er en idiot! Kom så, Fred, vi nakker dem. Vi nakker ham her. Han er fortjent at dø. Jeg skulle op på den der, fordi så... Ej, der er en, der smadrer blok direkte under den. Nej, hvem? What the fuck, hvem døde jeg af? Nå. Det er så sådan set sådan arenaen at opdelt. Nej! Er du stadig leve, Victor? Jeg er død. Vi kan lige se, hvem der bliver. Ups. Jeg går ind i 8'eren. Nå, men jeg ved ikke lige. Ring, ring. Nå, men det var vel det for den her gang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg kan lige stå her. Flotte nat, ligesom sidst. Vi ses, og håber, I kunne lide videoen.